Hej. Og velkommen til en gang Random Gaming. Jeg vil lige til at sige, lad os tage en 1 mod 1, men det bliver måske lidt svært. Jeg troede, du skulle til at købe Fenrisulven. Jeg skal bare lige kigge på 2. Okay. Så lad os spille. Lad os tage Conquest. Bare for at demonstrere, hvor meget det minder om LoL. Skal det? Vi går right lane. Okay. Det er ikke top og bund med, nej. Højre og venstre. Og det giver muligvis ikke så meget mening lige når jeg siger det, men I får se, når vi kommer ind i spillet. Ja. Normalvis. Det er det sygeste, jeg vil sige. Det er til for at være rang 3 med ham her. Fuck ham, man. Sammen den anden, tag Thanatos. Jamen, han er... Ja, vi laver en Random Gaming. Sæt dig ned og se med. An ally has returned. Jamen, tak for det så. Jeg kommer op til dig. Det kan jeg ikke. Der er nogen, der har taget den. Nej, lige meget, jeg går bare midt. Det er jeg. Og sådan... Minions have spawned. Nej, det kan den altså ikke. A mighty storm! Ja, jeg ser godt, hvad han skriver. Til den må komme. Til den må komme. Se, det er derfor, man ikke skal gå tank midt. Jeg går, nu bliver han kold. Nu går han bare ind i min tornado for at få mig. Nok. Nej, du behøver ikke komme. Jeg har styr på min tornado. Nej, lad nu være. Det har jeg ikke behov for. Jeg skal gøre det. Gør det nu. An enemy has been slain. Nej. A mighty storm! Det ved jeg ikke. Det er faktisk vores strømkammerater. Fuck ham. Nå ja. Nå er lort. Kom så, vi er feedet. Fuck os. Kraft dem igen. For fuck's sake, han løb gennem min tornado, ikke? Jeg tog bare alt af hans liv. Jeg skal recall, kan du lige tage med lidt? Ja. Mighty Storm. Det er bare slet ikke nok det her. Jeg skal overhovedet ikke nok endnu. Okay, det tager jeg tilbage. Dø, minions. Jones. Det er helt enkelt. Det er ligesom, han er dum nok til at følge efter mig her. A mighty storm! Du ramte ham sgu. Nej. Den har lige gjort. Fuck. Au. Jeg hader min computer. Fuck lag spikes. Enemy has been slain. Og det var da altid noget. Nej. Fuck. Ja. Jeg forsøger at håndtere det. Recall. Han er din. An enemy has been slain. Hallo, hjælp med at pusse tower inden den kommer dukker op. Destroyed a middle enemy tower. Ja, gør det. Nu, ellers er død. Vent et flæk, jeg tror, det kommer til at koste mig livet. Jeg skal løbe. Væk. A mighty storm! Jeg klikker sådan her. Det var sgu da klogt. Det skader det ikke bare. Hvorfor? Vi kommer sikkert at få det lortet svært.
Okay, læg op. Pis. Your team has destroyed. Der var han sgu. Hvordan med ham? Please. Nok få ham. Jeg tror ikke, jeg kan slippe ud af det. Jeg er ud af det her, så jeg kan komme til det her. An ally has been slain. Jeg løber bare for mit liv lige nu. Jeg tror, han kommer ind fra siden, det dræber mig. Jeg tror ikke, det. Ah! Help me, minions! Nej, vi fik sgu nogle kills ud af det. An enemy has been slain. Det var stadig godt for os, det der. Vi fik 3 kills, så de fik 2 kills. It's under attack. An enemy has been Og slain. stadig. Du er simpelthen fed. Okay. Du er bare fed. Your middle tower is under attack. An ally has slain an enemy. Unødvendigt. Var det mig, der fik double kill? Awesome. Double kill. Nu kan jeg lidt igen. A mighty swarm. Kan jeg købe? Boots. An enemy has been slain. Respekt 2, ja. Pas på, Wukong kommer over til jer. Shit! Der skulle da ikke under noget tower for mig at gøre. Der er Wukong lidt sent for mig lige nu. An enemy has been Virkelig? slain. Thor. Jeg skal hæve Thor. An ally has been slain. Your middle tower. Ikke lad ham slippe. Jeg tager lige for. Det findes stor kamp nede så. Nej, det kommer deres Wukong. Hvor langt er det ned til vores tower? Holy shit, der er langt. Ha! Farvel, Wukong! You have slain an enemy. I skal ikke undervurdere min tornado. Det kan godt være, jeg er underfeedet. Men min tornado, den skal jeg stadigvæk have helvedes til. Lær det. Takker. You have slain an enemy. Double kill. Thor for helvede, din timing er så dårlig. Og du er der også. Gud, det havde jeg ikke engang set. Det er godt. Hvorfor fyrer den af? Fyrer vi træer af? Hold den! Nej. Det er det. An enemy has been slain. An enemy has been slain. Ja, det er det. Det er ikke LOL, vi spiller mere. Nej. You have slain an enemy. Nej, minions. Fuck af, minions. Motherfucking minions. An enemy has been slain. Åh, det var tæt på KS, det der. Nå, så random.
hvis nu det, I har set, skulle være interessant, spændende, måske endda en lille smule underholdende, så må I meget gerne efterlade et like. Og hvis nu I synes, at det var så godt, I kunne tænke at se mere, så må I også gerne subscribe. Husk også at tjekke det Soldiers kanal ud for at se hele videoen. Okay, pas på jer selv.